Så er vi klar igen. Anden halvleg skal til at fløjtes i gang. Så er anden halvleg fløjtet i gang. FC Øresund fører 2-0. Begge mål scoret på hovedstød 6. og 18. minut af Rune Ottsen. Man kan så sige, at de sidste 20 minutter, eller næsten 30 minutter i hvert fald, der har vores midtbane ikke fået samme fat på bolden, som vi havde de første 20 minutter. Det har skabt nogle chancer i Frederikssunds favør. En scoring her. Det var ærgerligt. Godt mål ellers. Frederikssund får reduceret her til 1-2. Allerede i det første spilminut af anden halvleg. Og så fik FBK reduceret til 1-2. Målscore nummer 8. Patrick Juhl, sponsoreret af Start. Kom igen, Søren! Kom! Det er spillet! Det er vores målscorer Rune, der er nede. Fik vist lige en knytnæve i hovedet af målmanden, da han fik blokeret bolden ud. Man må sige, at Frederikssund formår at holde det pres, de lagde i slutningen af anden, eller første halvleg, startede de ud med her i anden halvleg. Allerede en hurtig scoring, og nu et hjørnespark.
Der er blevet dømt hjørnespark. Det så ikke ud til, at Sørensen spiller var helt enig i den bekendelse. Linjevogteren har i hvert fald ikke været heldig ifølge Sørensens kendelser med den ende. Og så John, han giver Niklas de kiste de sænger. Skiftes ind. Så bliver der endelig den frispark til FC Øresund her. Som assistenttræner Flemming Nordstrand sagde her i pausen til mig, at de sidste næsten 20-30 minutter spillede FC Øresund ikke bolden rundt. Det er nok også det, de kæmper lidt med nu at komme tilbage i de gode takter, de havde de første 20 minutter, hvor de bragte sig foran 2-0. Næsten 10 minutter inden i anden halvleg. Stillingen er 1-2. Den fører sådan fører. Men er stærkt presset i øjeblikket. Har været det fra midten af anden halvleg og så her i starten af første halvleg, der har Frederikssund haft godt styr på overtaget på midten og skaber faktisk flere og flere chancer. Så der er ingen tvivl om, at Frederikssund skal finde tilbage til de dyder, de havde i de første 20 minutter, hvor de spillede bolden rundt. Pænt,
Kom der foran! Der var Frederikssund ved at give en chance væk. Du kan finde ud af, hvad opsat går ud på linjevogter. Det er pisse vigtigt. Hold tempo, hold tempo! Vi kunne høre Knud her som medkommentator. Der er spillet 60 minutter.
Stillingen er fortsat 1-2 i favør til FC Øresund mod Frederikssund. Vi har fået et resultat her i pausen. DVI har tabt til B1903, og det er jo et resultat, der passer godt til FC Øresund, da B1903 som bekendt ikke må rykke op, og DVI er dem, der er næst tættest i forhold til FC Øresunds anden plads. Fanger de ikke. Det viser sig, at det pres, som Frederikssund har lagt, holdt i hvert fald til en 2-2-scoring. Hold on, man!
Der var lige god kort til Henriksen for at hive manden i trøjen. Så foretager Sørensen en udskiftning her i det 66. 20. spilleminut ude på Løbes Vejs. Og ind kommer Niklas Hansen. Jeg tror, at der var fuldstændig sovedukke der. 3-2 til Frederiksværk. FC Øresund er i den grad ude af balance. Det er det flotte mål. Scoret nummer 10. Jesper Sneholm, sponsoreret af Banerdi. Jeg vil sige, at det er næsten en kliché foran 2-0. Det er altid den sværeste føring at holde. Det kan man også se dokumenteret her. Man har formået at nulle sig lidt i søvn og ikke spiller bolden rundt med det tempo, man gjorde i starten. Det har så resulteret i 3 scoringer fra Frederikshunds vedkommende og et par brændte chancer fra vores side. Men det kan være, at de vågner op nu her. Nu hvor der er spillet 68 minutter, og de skal op og score i hvert fald 2 gange nu for at få en sejr med sig hjem fra Frederikshund. Det ser ud til, at TNT er helt tilfreds. Han vurderer i hvert fald, at det ikke er 100%, der bliver ydet maksimalt lige nu. Hey! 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 Hey!
gjorde han også. Foretager Alf Sørensen en udskiftning. Det er Christian Schulze, der går ud, og indkommer så nummer 8. Og det er så en debutant. Joachim Damm. Første gang på senior 1 her. Fortsætter nummer 8, Joachim Damm på banen, og udgik nummer 9, Christian Schulze. Stillingen i kampen mellem Fredensborg og BSF er 0-1, altså 1-0 til BSF. Der er spillet 75 minutter, og Søgersund er bagud nu, 3-2. Der er et kvarters penge tilbage, plus noget tillægstid. Så vi må håbe, at Søgersund kan sætte et ordentligt angreb ind og få bare balance i regnskabet, og så senere komme foran igen, således at vi kan trække en sejr med hjem. Men det kræver lidt mere disciplin. Værsgo!
Udenom! Nej, der var også kort til nummer 6. En bold mere! Se, vi fortsat taber bolden alt for meget op på midtbanen, og det giver Frederikshavn flere muligheder. Der er stilling fra Danmarks herkamp mellem Avedøre og NB Bornholm er 1-1. Kom, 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 kom
Der er nu spillet 84 minutter. Stillingen er fortsat 3-2 i Frederikssunds favør. Det er 85. 20. spilleminut. Skifter Frederikssund. Målsætter nummer 12, Mads Nielsen, sponsoreret af Husmer på banen. Og udgår nummer 8, Patrick Juhl, sponsoreret af Start. Oh!
Nej! Det var ellers tæt på, at vi fik reduceret til 3-3 her, men alligevel langt frem. Bolden er fortsat i spil. Endnu en gang. Tæt på at Rune kunne få den ind her til 3-3. Vi er nu i det 88. 20. spilleminut. Og Frederiks hund skifter endnu en gang ud. Danmark ser kampen i Allerød, og det nu 4-3 til Allerød mod Rebbe. Har igen i dag valgt den spiller, som de synes har været dagens bedste, og i dag er valget faldet på nummer 8. Patrick Juhl sponsoreret af Start. Tillykke, og den lille erkendelighed bliver overrakt efter kampen. Lidt tænding på her, så ud til at tieren skulle have direkte rødt, men fik gult, og Brostrøm fik også gult kort. Vi er nu 91 minutter inde i kampen, og der må være lagt en del tillægsminutter til. Vi ser, om vi kan gøre det, ligesom vi gjorde hjemme mod Avedøre. Her er vi 2,5 minutter inde i
tillægstiden. Der er scoret Søren Pinho. Men det ser ikke ud til, at de sparker direkte på mål. Fred har stillet op. Jeg tror, den lægges til hovedet mod Rune. Den må vi se. Ind i det tredje tillægsminut. Det vil sige, det er det fjerde, vi starter på. Der er spillet tre tillægsminutter. Vi må være meget tæt på slutfløjt. Stadig 3-2 til Frederikssund. Hjørnespark. Det er nok sidste chance, vi kører nu på det 94. 20. minut og ind i det 5. tillægsminut her. Frederikssund vinder her 3-2. Og er det ærgerligt. Man kunne selv have afgjort det tidligere, hvis man havde holdt teten og spillet bolden rundt. Og til dagens kamp var vi 201 tilskuere. Der bliver masser af fodbold her på stadion i næste uge, på tirsdag den 22. 5. er der pokalfodbold her på stadion kl. 19.